Når en abe glæder sig til at hjælpe med at fodre Bills kaniner, kan manden med den gule hat ikke køre hurtigt nok fra byen ud på landet. Hej Peter. Vi kan desværre ikke lege i weekenden. Jeg skal over til min bedstemor. Kaninerne skal også med. Bedstemor er vild med kaniner. Hun siger, Bill, jeg er vild med kaniner. Vi ses. Så der blev ikke noget med at fodre kaniner på den tur. Men der var stadig fugle, der skulle have noget at spise. Peter havde tænkt så meget på kaninerne, at han nær havde glemt, hvor glad han var for at fodre fuglene. Sikker på, at du vil have sådan en kæmpe sæk fuglefoder, Peter? Man kunne fodre flere fugle med den store sæk end med en lille æske. Og Peter ville gerne se en hel masse fugle spise. Og nu en sjov weekend tilbragt med at se glade fugle spise. Peter havde aldrig set fugle spise så hurtigt før. De måtte være hundesultne. Fuglene var heldige, at der var en gavmild abe på besøg. Hvordan var hoppe-egeren dog kommet op til fuglehuset? På den måde. Peter ønskede, der var en nemmere måde at få fodret derop på. Som med en tipvogn eller en kran. Eller med denne her dejlige, praktiske håndskov. Nogle dage er det meget nyttigt at have en opfindsom hjerne. Hvis Peter ville se fuglene spise, var han nødt til at holde hoppe væk. Egernet ville ikke kunne klatre op på den dims og hoppe op til fuglehuset helt deroverfra. Ved høsttid var Gorman Rinkins glad for at have et par ekstra hænder til at hjælpe med at plukke æblerne. Og i år havde han også et par ekstra fødder.
Det er rigtig pænt, at jeg tog at hjælpe til. Vores plantage er lille, så det er vigtigt, at vi får alle æbler med. Ja, hvad har man ellers naboer til? Ja, han er jo som skabt til æbleplukning. Det kan man ikke sige om din hat. Jeg slutter mig til min kone om bagved. Når I har fyldt den vogn, kan I hælde læsset i vasketruen. Det skal vi nok. Hoppe havde fundet et perfekt æble. Okay, læg det op. Hoppes perfekte æble lå et sted i bunken. Men hvor? Hoppe vidste åbenbart ikke, at herre og fru Renkins ikke kunne undvære nogen af æblerne. Ja, pas nu på, Peter. Det håndtag får alle æblerne til at trille ud. Peter synes, det var en glimrende måde at få Hoppe ud af vognen på. Hey, nej! Og det virkede. Hoppe besluttede sig for at gemme sit perfekte æble. Måske derinde. Nå, byt med det. Vi kan bare samle dem op igen. Eller jeg kan bare gøre det selv. Hvad var det? Det måtte være en form for abelegeplads. Med alle mulige ting at klatre og svinge sig i. Men Peter var der ikke for at lege. Han var der for at tage æblet fra Hoppe. Hvis bare han kunne finde en lyskontakt. Gorman Renkins havde sagt, han elskede sine æbler. Men det overraskede Peter, at han havde lavet et helt tivoli til dem. De spande måtte være beregnet til at hejse æblerne højt op, så frække egeren ikke kunne nå. Vent, hvor var Hoppe? Peter havde tænkt sig at blive ved, til det lykkedes. Hmm.
Det ser ud til, at genbrug dit skrammeldagen er en stor succes. Yep. De ting, vi ikke kan bruge mere, kan andre få glæde af. Noget kan bruges til reservedel, det vil sige, det ikke går til spildet. Smukt. Jeg kommer med et læs mere. Snart. Min abe er ved at stable det for mig. Hej. Jeg ville ønske, jeg også havde en abe. Globussen landede nøjagtigt der, hvor Peter ville have den til det. Han havde fundet det perfekte sted. Men desværre havde det krævet en del forsøg at finde det sted. Det så ud til, at Peters chancer for at komme på fisketur var skudt i sænk. Jeg er ret imponeret over, at du har fået flyttet alle de ting her ud på så kort tid. Og der er vel en forklaring på, hvorfor det ligger spredt ud over gårdspladsen, ikke? Det kan du forklare mig ved Synketitsøen. Det her er hurtigt klaret. Du har jo klaret halvdelen. De rigtige redskaber og en lille smule klofedt, var der ikke det, en mand og en abe ikke kunne klare. Det var det. Vi har stadig masser af tid til at more os. Hej. Hvordan gik det så? Tja, stor Bertha vandt som end bare første præmien. Nej, fantastisk. Det var den mest glædelige gigant-græsker-konkurrence i gårdens historie. Jeg kan se, I har fået det hele med. Flot arbejde. Peter har klaret det meste. Jeg har bare et spørgsmål. Hvad er det? Hvem af jer to har lært mine grise at læse? Vi er vist faret vild. Peter kunne se broen, andedammen, og Rinkens ko, Leslie. Men de var på de forkerte steder. Indtil Peter fik vendt kortet helt rigtigt. Nu faldt det hele på plads. Og Peter vidste præcis, hvad vej de skulle gå. Den vej. Fint nok. Hey, en gråand. Forfader til alle indlandske ænder, undtagen moskusanden. Jeg vil ønske, at der var nogen, jeg kunne fortælle det til. Vi er faret vild igen.
Jeg synes altså, jeg har været her, men ingen majs, så det har jeg ikke. Det var dig, der smed vores kort ud. Hvad skal vi nu finde på? Min politifornemmelse siger, at vi skal til venstre. Af banen? Vi må hellere løbe. Okay. Vent på mig. Det er da en dejlig solrig dag til en dukkert. Ja, en solrig dag. Lina har en solfanger. Hvorfor sidder I i vandet? I er jo totalt fortabte uden mig. Hvad det har? Hey, så er det derfor min majskorn ikke er der. De ligger i maven på en majsgumlende gråand. Hold så op! Væk med dig! Sikke et tosset løb! Som det ser ud nu, mine damer og herrer, kan hvem som helst komme først over målstregen. Og det vil jeg ikke gå glip af. Hvorhen nu, Peter? Vi er meget tæt på målstregen. Skortet! Flyt dig lidt, ko! Ej, der røg vores kort. Hvad skal vi gøre? Følg efter koen. Men vil den gøre livet færdigt? Skyd genvej til venstre. Jeg kan høre dem. De er på vej. Det hele er afgjort om få sekunder. Fortsæt lige ud. Nej, stop så. Lad mig være. Hvorfor løber vi efter en ko, Peter? Af banen! Så er det nu. Og vinderen er en ko! En ko? Jeg synes da ikke, den del tog i løbet. Nej, her har vi vores vinder. Team Peter! Fandt vi? Men hvordan? Her, jeg har ikke brug for dem længere. Nå, en tredje plads. Stans. Destination nået. Undskyld mig. Så blev det jer to, der vandt den gyldne kolbe. Det er en kvik abe. Han ved, at Leslie altid kan finde laden ved malketid. Det var snedigt, Peter. Flot pokal. Det var godt. Ja, kære lyttere, det har været lidt af en dag. Er der må nogen, der har set min mikrofon? Peter havde tænkt sig at blive ved, til det lykkedes. Det ser ud til, at genbrug dit skrammeldagen er en stor succes. Yep. De ting, vi ikke kan bruge mere, kan andre få glæde af.
Noget kan bruges til reservedel, det vil sige, det ikke går til spildet. Smukt. Åh, jeg kommer med et læs mere. Snart. Min abe er ved at stable det for mig. Hej. Jeg ville ønske, jeg også havde en abe. Globussen landede nøjagtigt der, hvor Peter ville have den til det. Han havde fundet det perfekte sted. Men desværre havde det krævet en del forsøg at finde det sted. Det så ud til, at Peters chancer for at komme på fisketur var skudt i sænk. Jeg er ret imponeret over, at du har fået flyttet alle de ting her ud på så kort tid. Og der er vel en forklaring på, hvorfor det ligger spredt ud over gårdspladsen, ikke? Det kan du forklare mig ved Synketitsøen. Det her er hurtigt klaret. Du har jo klaret halvdelen. De rigtige redskaber og en lille smule klofedt var der ikke det, en mand og en abe ikke kunne klare. Det var det. Vi har stadig masser af tid til at more os. Hej. Hvordan gik det så? Tja, stor Bertha vandt som end bare første præmien. Nej, fantastisk. Det var den mest glædelige gigantgræskerkonkurrence i gårdens historie. Jeg kan se, I har fået det hele med. Flot arbejde. Peter har klaret det meste. Jeg har bare et spørgsmål. Hvad er det? Hvem af jer to har lært mine grise at læse? Hahahaha!